Her er de 10 bud, som jeg altid giver videre til mine hvalpekøbere, som jeg vil dele med jer alle sammen her. Nummer 1, det er ingen overaktivitet. Og det betyder kort, så hvis din hvalp er 10 uger gammel, så er det maks 10 minutters aktivitet om dagen. Og grunden til det her, det er fordi, at hvalpens knogler, de ikke er vokset sammen endnu. De er faktisk kun forbundet med brusk. Så derfor er det vigtigt, at den ikke bliver overanstrengt i sin unge alder, fordi ellers vokser det ikke godt sammen. Og det er det, som der kan skabe dårlig ryg, hoftedysplasi, albuedysplasi osv. Så det er vigtigt, at I ikke overskrider den her grænse. Nummer 2, det er 80% miljø og 20% genetik. Så genetik går jeg jo rigtig meget op i. Jeg går rigtig meget op i sundheden. Men man siger, at det er 20% genetik, altså hvis det er, at de kan have noget genetisk, kan de være overfølsomme, de kan have større risiko for f.eks. dårligere ryg eller dårligere hofte. Og miljø, det er lige med fodring og aktivitet. Så det vil også sige, for eksempel hvis man overfodrer, så er det lige med hurtig vækst og dermed dårligt for led og knogler. Og det er jo igen på grund af det her brusken. Knoglerne sidder ikke sammen til at starte med. Så derfor er det vigtigt, at I ikke overanstrenger hvalpen. Og nummer 3, det er ingen overstimulering eller understimulering. Det er i forhold til socialisering. De første 16 uger af hvalpens liv, det er der, den skal opleve alt, hvad den skal opleve resten af livet. Så det vil sige, at den skal have set en mand med skæg, en mand i rullestol, en kvinde, børn, busser, tog, alt hvad den kommer til at opleve i sit voksne liv. Det skal den have oplevet i løbet af de første 16 uger. Og der skal heller ikke noget overstimulering, fordi det kan faktisk gøre hunden stresset. Så for eksempel, når I skal ud, have hunden med på, hvis I ved, der er en masse ting, jeg har en checkliste inde på min side, den kan jeg også lige uploade i det her opslag. Så I har jo en masse ting, som hvalpen de skal ud og opleve. Lad være med at gøre sådan, at den skal måske opleve 10 ting på en dag. Fordi så bliver den overstimuleret, og det kan have den negative effekt. Det gør, at den bliver bange, fordi den oplever for meget. Så den skal ikke ud og se busser og tog og mennesker og børn og andre hunde og alle de her ting på samme dag. Læg meget mærke til hvalpens signaler. Så når det er, at den begynder at blive lidt træt, så lad den sove, så er det fordi, at den ikke kan overskue mere. Og så er der nummer 4. Sig nej hver gang. Især ved franske bulldogs. De har lidt af en stærk personlighed. Nogle er stærkere end andre. Det er også derfor, jeg altid ligger op til, at man også vælger efter personlighed, når man vælger valg. Men nogle hvalpe har brug for det mere end andre. Der bliver sagt nej hver gang. Ikke lige sådan en gang imellem, ej, det var jo meget sødt nu her. Eller for eksempel så har, jeg har jo hvalpekøbere, der altid ringer til mig for råd og vejledning efterfølgende. Og der havde jeg en hund, som for eksempel altid kradsede på døren. Og hun blev sådan super irriteret over, hvorfor bliver den ved med det? Og så snakkede vi lidt videre om, så sagde hun, jo, en gang imellem kan det godt være, at hun lige har åbnet, fordi hun ikke vil have ødelagt hendes døre. Og det er jeg helt med på. Problemet er bare, hvis den opdager det én gang, så lærer den, at den faktisk får noget ud af det. Det kan godt være, at det kun er 1 ud af 10 gange, men den får noget ud af det. Så derfor er det super, super vigtigt, at I konsekvent ikke lader den gøre det. Og det gælder med alle ting, som den skal. Og det kommer til nummer 5, som også hænger meget sammen med den anden. Det er så det her, som hunden gør, er det sødt? Det kan godt være, det er sødt nu, men er det også sødt, når den er voksen? For eksempel hoppe op. Ja, det er da meget sødt, sådan en lille hvalp hopper lidt op. Den kan jo ikke gøre så meget. Men når den vejer de her 10 ton, 14 kilo, eller hvor stor jeres franske nu bliver, så er det nok ikke særlig sødt mere. Og en anden ting, som jeg faktisk også har meget fokus på, også i mit opdræt, det er, at mine hvalpe hjemme hos mig, nu kan I selv vælge, hvordan I gør det selvfølgelig, men det er, at de ikke må bide i fingre. Selvom det er noget af det sødeste. Det er sådan nogle små hvalpetænder, også når de ikke engang har fået tænder endnu. Men problemet er, at de bare lærer det, og når det er, at de er et halvt år, eller 1 år, eller 3 år, så er det bare ikke særlig sødt mere, at de går og bider i fingre, synes jeg. Ja, så det var bare et eksempel. I gør jo selvfølgelig efter de regler, som I har valgt derhjemme. Og nummer 6, som faktisk hører meget med den anden, det er, hvilke regler, som I har derhjemme. Det, jeg anbefaler, det er, at før I får valgten, så sætter I jer ned i familien,
og aftaler, hvad må valpen, og hvad må den ikke. Så den har samme regler over det hele. Det gør også, at hunden ikke bliver forvirret. Hvad må jeg, og hvad må jeg ikke? For eksempel lad os sige, at den gerne må sove i sengen nogle gange, og den ikke må andre gange, så bliver den forvirret. For eksempel, at den gerne må hoppe op hos nogen, og ikke hos andre. At den gerne må bide fingre hos nogen, og ikke hos andre. En tillæg til det er at lære jeres gæster også det. Og ja, det er svært, fordi man for eksempel sådan noget med at hoppe op, så siger de fleste gæster, når valpen den er lille, nå, hvor er det 17, den må gerne hoppe op af mig. Problemet er bare, at valpen forstår ikke, at den gerne må hoppe op af moster Gertrud, men ikke af onkel Kai. Det er i hvert fald den nemmeste måde at gøre det på, det er at fortælle, hvad er det, valpen må og ikke må, og så er det her 10 ud af 10 gange. Men så for at lave nogle fælles regler derhjemme og få snakket om det først. Og så har jeg punkt nummer 7, og det er korrekt foder og korrekt vækst. Sørg for at købe noget mad, som har masser af mineraler og vitaminer og opfylder alle de krav, som der nu er til hundefoder. Nu personligt så går jeg ind på barf, fordi jeg godt kan lide at fodre mine hunde naturligt, så der ikke er nogen tilsætningsstoffer, det ikke kommer igennem den her varmeproces osv. Der er også for eksempel 92% lavere risiko for allergi, når det er den kun for naturligt, fordi den ikke får alle de her tilsætningsstoffer. Fordi det, der sker i tørfoder, det er, at man varmer foderet op, og så dør alt, vitaminer og mineraler og alt, hvad der er. Og så bliver de nødt til at tilsætte det bagefter. Men ja, om I vælger foder med barf eller tørfoder, det er selvfølgelig jeres valg. Men husk bare, at det skal være noget ordentligt foder til jeres dejlige lille hund. Og nummer 8, det er at bruge en H-sele. Grunden til, at det er vigtigt at bruge en H-sele, det er fordi, hvis det kommer til at trykke her på skuldrene, som sagt det her med brusken, den sidder kun sammen med brusk, så kan det godt komme til at, for eksempel hvis det er, at selen nu trykker på skulderen, så kan den godt glide skulderen lidt ud af led, og det er jo ikke særlig sundt for den. Eller hvis det er, I bruger halsbånd, hvis I laver et ordentligt ryg, lad os sige, der kommer en bil eller et eller andet, og I er nødt til simpelthen at rive hårdt fast, og den kun har et halsbånd, faktisk ødelægge ryggen. Og specielt her de første 16 måneder er det yderst vigtigt, at I ikke har de her hårde ting, som der gør det. For eksempel også hop for sofa, hop for seng osv. Det er også noget, som der går ind og ødelægger deres, eller kan risikere, at de får varige skader. Og nummer 9, det er i hvert fald en ting, som jeg har haft meget fokus på med mine hunde. Og det er jo selvfølgelig også bare et valg og en anbefaling, men det er at øve rolighed på højde med andre øvelser. Det er simpelthen så vigtigt for i hvert fald hjemme hos os, og det er, at vi har nogle rolige hunde, som også kan være rolige. Fordi hvis I hele tiden leger bold, trækkelejen med dem, og det hele bare skal gå vildt, så får de et nervesystem, hvor det hele bare er vildt. En af de ting med rolighed, som jeg øver rigtig meget, det er at sidde med min hund stille og roligt, og så age den langsomt. I kan selv lige prøve på jeres arm. Forskellen på at age sådan her, når sød lille hund, eller age sådan her. Sådan her. Prøv at age jer selv sådan der, og mærk forskellen i det. Og det er fordi, når I ager på denne her måde, så går I ind og aktiverer det parasympatiske nervesystem, ligesom på os mennesker. Og det gør, at man falder til ro. Og så nummer 10, som er den sidste. Hvis din valp ikke gør, som du ønsker, så er det dit ansvar at lære den det. Det nytter ikke noget at blive sur og irriteret på den, fordi den ikke gør, som du siger, hvis den ikke har lært det. Og det kan jo være mange ting. For eksempel, hvis den ikke kommer, når du kalder, og du bliver pisseirriteret på den, du skal komme her, hund. Ja, hvordan skulle den så vide, at det er det? Hvis du ikke har lært den nej, hvis den ikke har lært bliv, hvis den ikke har lært, at den ikke må hoppe op, så gør både dig og hunden en tjeneste at lære den de kommandoer, som du ved, du har brug for at I kan have et godt og balanceret liv. Jeg har jo den lovpligtige opdrætteruddannelse, og her sagde de, at der er 11.000 aflivninger af hunden hvert år, og det her, det var gamle tal. Og størstedelen, det er simpelthen på grund af adfærd. Fordi folk, de ikke kan styre deres hund. Og ofte er det faktisk fordi, at man har en stresset hund, og så er det, at den er udadreagerende, eller gør ting, den ikke skal, eller den ikke har lært de her ting, som menneskerne simpelthen ikke kan leve med. Så det er altså godt givet ud at lige bruge lidt ekstra tid på træning og socialisering. Så I lærer den, hvad det den må, og hvad den ikke må. Så I kan have en glad familie med jeres dejlige nye familiemedlem. Tak for i dag. Hej.